ser det ud, som om du er bagud på point 2. Spark, spark, spark! Lav noget! Ingen efter! Sådan der! Nu kender vi dig igen! Kom så! Kom nu! Hold kæft, hvor er det dårligt, det der. Lad os vise, hvem der er verdensmester. Nej, stop den der kamp! No. Det stod ikke i kortene, at jeg skulle blive verdensmester. Jeg har selv fundet min egen vej. Det er derfor, jeg er her i dag. Jeg er vokset op i Nordvest, i det, der hedder Bispeparken. Jeg ved ikke, om det stadig er en ghetto, men det var i hvert fald en ghetto, dengang jeg boede der. Jeg læser også socialrådgiver. Jeg kan godt bruge uddannelsen i socialt arbejde, f.eks. i socialt udsatte områder. Jeg kan bruge min fortid. Jeg ved selv, hvordan det er at være ung. Jeg har været bange for at være de forkerte hænder i bandemiljøet. Der kunne jeg sagtens havne, hvis jeg ikke havde sporten eller havde nogle gode venner. Jeg går min egen vej og følger min sti. Og hvis jeg ikke har nogen vej, så finder jeg en anden vej. Eller i hvert fald bygger min egen vej. Det gør jeg meget. Hvad skal du lave i dag? Ikke så meget. Jeg skal bare få lov til at være Amin. Jamen, det har du også lov til at være. Der er to, Josef. Ind i ringen, så kan jeg godt være lidt voldsom. Ude for ringen er jeg bare Josef, som er far til Amin. 1, 2, 3, kom. 1. Hvad så, Bobo? Nogle gange så er der stress, for Josef han ikke er der lige så meget, som jeg er der. Han har også brug for at være sammen med Amin og se ham hele tiden. Men det kan ligesom ikke lade sig gøre nogle gange, når man har sådan en travl hverdag, som han har. Det er hårdt at have så mange ting på en gang, men jeg synes, at jeg får en god opbakning. Så uden min kone, så har jeg ikke siddet her i dag. Den første kamp, det er indvejning. Det er, at jeg skal tabe mig. Og jeg vejer 76,8. Det er 7 kilo. Det er cirka 10 træningspas om ugen. Men jeg kan ikke lade være med at træne 10 gange, selvom jeg ikke har nogen kampe. Fra kælderen op til 16. etage, Rigshospitalet trapperne. Rigtig flot udsigt. Det synes jeg jo er det, der kendetegner ham ret meget. Jeg vil nærmest sige, at mit problem med Josef har været, at han er for meget på, at han er for meget til træning. Jeg har simpelthen måttet sende ham hjem nogle gange. En gang jeg var ung, havde jeg et mål om at blive verdensmester, og det bød jeg så. Og nu så skal jeg forsvare mit bælte for første gang. A-17. Jeg tror, jeg har delt dobbeltseng med Josef lige så meget, som jeg efterhånden har delt med min kone. Altså. Vægten, der mangler lige 5 kilo, jeg skal smide. Og det spiser du også lidt for meget. Når der ikke er kamera på, så er han jo mildest talt pisseirriterende. Kan du ikke lige holde ham lidt distraheret, mens jeg spiser min kage? Så jeg ser jo selvfølgelig mit snit til lidt payback, når jeg sidder der med en kage ved siden af ham, når han sulter og ikke kan tage en bid af den. Så det er klart, der får den altså hele armen. Nu letter vi fra Københavns Lufthavn, og ved siden af mig der er min coach. Status er lige nu, mangler 3 kilo, og jeg skal indvejes i morgen, og jeg har det fint. Jeg er bare lidt træt, det var en lang rejse. Nu skal jeg bare sove, og så klar til indvejning i morgen, og så få noget god mad. Og ja, det er det. Vi har jo vores egen vægt med fra Danmark, og vi tæller jo ret meget med det, fordi vi har jo styr på det. Vi prøver lige for sjov skyld deres vægt, som så viser 0,5 kilo over. Et halvt kilo lyder måske ikke så meget, men det er alligevel noget, der forskubber vores tidsplanlægning ret meget. Så det, vi havde jo egentlig planlagt, at Josef ikke skulle i saunaen, fordi det er sådan en voldsom måde at tage vægt på. Men det blev desværre til et par ture i saunaen for Josef.
Josefa Swick de Dinamarca se enfrentará a José Bello. La pelea pactada en 70 kilos, 70 kilos. Men ned i vægt kom han i hvert fald. I dag tror jeg, vi skal op og gå en tur i bjergene, få lidt frisk luft. Jeg kan godt lide at være underdog, og det er jeg også. Skal du have et billede af mig, det var? Jeg elsker, når folk ikke tror på mig, så det er virkelig. Der er også ingen grund til, hvorfor jeg sidder her i dag. Jeg er træt lige at sige hej til min far. Ja. Er han spændt? Ja, det er. Det er dejligt at have en far, der støtter mig og rejser hele vejen til Tenerife for at støtte mig. Det er jeg rigtig glad for. Jeg er altid nervøs for, at Yusuf af en eller anden grund ikke skulle være sig selv. Ved min sport, hvor der kan ske uheld. Man kan blive ramt af en hvilket som helst på et hvilket som helst tidspunkt nærmest. Vi er pisse klar. Det skal nok blive godt. Det er ikke nogen hemmelighed, at Yusuf er en mand af meget få ord. Og specielt når vi nærmer os det tidspunkt, hvor han skal i ringen, så er han en mand af ufattelig få ord. Dyb indåndingerne, ro på, hold varme, hold hovedet godt. Det sidste er Yusuf. Sweet! Man skal ikke fejle, fordi fejler man, jamen, så kan det nemt gå galt. Man kan ikke blive reddet ligesom i en fodboldkamp, hvor der er 11 på et hold. Jeg er alene oppe i ringen. Lad os vise, hvem der er verdensmester. Smart! Han, min træner, har sådan en speciel stemme, at den bare går ind. Kom så! Kom nu! Efter ham! Ah, afstand, du gør det skide godt, Josef! Sådan papir. Bom, bam. Beautiful high kick! Jeg tog ham fuldstændig. And he is toast. The red corner, Yusef Asui. Jeg tager lige et billede. Så kan jeg bare se hans skulder med, hvor der bare er blod. Der er bare blevet en tråd. Fuck. Selvfølgelig bliver jeg rigtig glad. Jeg føler, at jeg har fortjent det, for jeg har trænet hårdt op til kampen. Jeg synes, det har været en god tur. Jeg synes, det har været godt. Også vægttabet og indvejning og selve stævnet. Altså, jeg sov i dobbeltseng med Yusuf, så godt var det ikke, men bortset fra det. Ja, jeg snorkede hele tiden, men det var ikke siger du? Det er om 3 uger, hvor jeg skal kæmpe i Rusland. Min krop, den har det fint. Jeg har en lille hævelse på foden, og ellers så har jeg bare fået en lille flænge i oven over ovenbryn. Jeg er klar.